Det er også moderne. Det var en, ligesom Mike Søge, Tærten, koreaner. Smuk. Du svinger. Så kan man tage armene herude, så kan man bedre holde balancen. Og det andet ben. Så tager vi det første ben igen. Så skal vi lige have varmet op her i hofterne, så vi kører knæet ind og ud og ind. Så også bedre støtte på sidemanden. Så bøjer jeg i benene, så gør vi det samme, så kommer vi sådan lidt længere ned. Så er det så fedt. Velkommen til det her superløb. Det er en meget nem rute. Vi er markeret med minestrimler. Tilmeldingen er herovre ved gang. Vi er markeret med minestrimler og skilte. Og der står også de kritiske steder et par mennesker og peger. Ruten er 5 km ret præcis, så den starter her, og så går den ned, og så drejer vi ned mod kirken, og så ned Morgenstrupvej. Og så når man kommer ned til Halehusene, det er sådan et flot bindingsværkshus med stråtag, så drejer man helt nyt stråtag. Drejer man til venstre der. Heller ikke det. Ja, og det er godt mærket. Helt ned i bunden af den der vej, så kommer man ind i skoven, gennem skoven, kommer ud på asfalt igen, tager til venstre, så står der en dernede og peger jer ind i en lille stum skov nede ved træhuset. Svinget dernede. Så skal I lige igennem skoven, så er I på vej mod Jystrup igen. Der var også for...
sidste 4 kilometer var lagt for hårdt ud. Det bliver overhældet, for det bliver lagt for hårdt ud. Det er jo det. Kommer vi i fjernsynet? Mhm. Hej. Bare 10 minutter. Mål i sigte. Ja, det er. Se andre gør det. Det er sgu inspirerende. Jeg har jo også gjort det, men de første par løb, der var jeg jo også lige ude at prøve ruten. Så. Ja. Men jeg fik bare at vide, at det skulle jeg lade være med. Min venstre akillescene var dobbelt så tyk som den høje. Så ja, okay, du starter lige lidt hurtigt op. Ja, så... Axel og Margrethe. Så
Fik han sin taske? Under 56, det når jeg aldrig. Vi har faktisk rigtig flotte præmier i dag. Helt vildt faktisk. Og det er jo fra Brugsen, og det er ude fra Overdrejsbroen derude. Sådan. Og vi starter med 5 km. Og vi starter bagfra, det vil sige 3. pladsen. Og det er damer først selvfølgelig. Og det er Karina Christensen. Og på 2. pladsen har vi Anita. Husk, vi skal have billeder af også, ikke? Og vinderen, det er så Pernille Larsen. 28.08. Har de billeder? Udtræk det, hun kom til scenen. Ja, det er godt. Det er bare. Så tager vi her 5 km. Og det var Lukas på nummer 3. Så har vi nummer 2, og han snød lidt. Han har faktisk en med en baby med os. René Andersen. Det er ret flot løbet. Med vogn. Ja, med vogn. Vinderen med 22.25 var Kenneth Haudrup. Godt billeder, jeg tog også. Så 3. Ja, 2. Tag lige med. Så tager vi den ultra lange 10 km. Og vi starter med damerne. Og nummer 3, det er Nina Skærbal. Og Hanne Gammelby bliver nummer 2. 55 minutter og lidt. Og vinder, det er så Anne-Louise Heilebo. Tillykke med det. 53 minutter 46. Hun lagde sgu langt fra bud, hun overhalede den første nummer 2 omgang. Hun er bare cool. Så gik det bare på hovedet. Ja, og der var tempo. Jamen hun overhalede Nina og mig først på 2. omgang. Det var hårdt, altså. Så har vi 10 km her. Der har været fart på. 50 minutter og 11 var Laura Træsen og blev nummer 3. Tre minutter senere, eller før, der kommer Carsten Jørgensen. Og fra den lokale løbeklub, der har vi Niels Hansen. 46 minutter. Ja. Tillykke. Tak. Nej, det er ikke dig til. I bliver nødt til en gang til for prins Knud. Tak for det. Og husk nu, der er frugt og golf heroppe. Tak for et godt arrangement. Ja, så velkommen til